Sprogø spiller en helt central rolle i Journal 64. Den lille mystiske ø ligger midt ude i Storebælt, lige mellem Fyn og Sjælland. Afdeling Q skal opklare en sag, der kan spores tilbage til Sprogø i 1961. Der var ikke mange af pigerne, der rent faktisk fejlede noget. Det var et fængsel for frisindede kvinder. Såkaldt moralsk åndssvage. Den sidste krampetrækning fra 50'erne, totalitære ensretning og registreret staten. Det er jo en virkelig historie. Den er jo ret grum. Og jeg er sådan ret overrasket over, at det jo ikke er så lang tid siden. Og så når man ved jo, altså på den måde, hvordan de blev behandlet, og det der med, at altså, fordi hvis de ikke sådan lige helt rettede sig ind efter den norm, der ligesom var gældende på det tidspunkt, så blev de sejlet ud på den her ø her, som bare lå mutters alene ude i ingenting. Det er ret vildt at være her nu og vide alt det. Og det, jeg synes, det er en super vigtig historie at fortælle. Historien om de unge kvinder på Sprogø er ikke ren fiktion fra krimiforfatter Jussi Adler Olsens side. Fra 1923 til 1961 var der på Sprogø en anstalt for moralsk defekte kvinder. Den her historie har en hårdhed og en smerte, som er større, fordi at det rent faktisk er et stykke Danmarks historie, som er rigtigt. Altså, der var et hjem på Sprogø, hvor man sendte kvinder over. Man sejlede dem ud til en ø, som de ikke kunne komme væk fra. De var der på ubestemt tid, og man tvangssteriliserede dem. Altså, det er for sindssygt en historie. Nikolaj Likås og Fardes Fardes fik et pænt hårdt realitetstjek, da de kom til Sprogø. Og I har været over at se opdragelsesanstalten. Et indtryk på, at jeg kom ind og se? Ja, det gjorde det helt klart. Altså, komme ind der og se, hur de havde det og hur de bodde og det der. Man ser det gamla kretsmärket, kassemärket på väggen. Speciellt när man får höra att de flesta tjejerna som var ju där mot deras egna vilja och på väldigt lösa grunder. Det har varit ett frygtigt sted. Alltså det har inte varit, och det där med att vara spärrad, vara väck, avsondrad för allting, ikke? Att du inte kunde ta väck, alltså du var låst Alcatraz-aktig på den ö där. Mm. Det har också varit fruktligt.